I Bazar Vest er den gode handel vores fælles sprog. Hvad koster sådan en bund persille? 20 kroner så. Okay. Her kan du få alt det, du mangler, og alt det, du ikke anede, du havde brug for. Vi har udvidet med nye lokaler, mange nye butikker. Og det er en oplevelse at gå på indkøb herude. Altså mange mennesker, der er i liv, minder om de gamle markeder. Gør dine indkøb til en oplevelse i Bazar Vest. Vi har samlet hele verden under et tag og glæder os til at se dig.